For at blive bedre til oppestød, så har jeg to øvelser, jeg gerne vil vise jer. Den ene det er puspres, og den anden det er kickstød. Det Mikkel vil vise nu, det er puspres. Det jeg synes, der er vigtigt, når man laver puspres, det er at få løftet til at ligne så meget et oppestød som muligt. Det vil sige nedgangen, man slapper af armene, man lader benene gøre arbejdet. Så det er vigtigt, når Mikkel, når man laver puspresset, at man bruger, først kommer benene, og så kommer armene efterfølgende. Og man bliver stående på foden. Og det vil Mikkel vise nu. Så nedgangen er fuldstændig ligesom i oppestødet. Rolig ned, og så tryk. Ja. Det man kan sige om et afsæt til et oppestød, det er, for mig er det vigtigt, at man bliver stående på foden. At man ligesom får fuld kraft ud i stangen. Der er nogen, der gerne vil helt op på tåen og afslutte. Jeg vil gerne have, at man får noget mere kvalitet, det vil sige, at man får fuldt tryk på foden. Skulle man løfte helt en lille smule, det gør ikke noget, men man skal bare lade være med at komme op og afslutte på tæerne. Så jeg går meget op i, at man bliver stående, man kører lige ned og lige op og får fuld kraft ud i det, og så kommer splitten. Det er meget vigtigt, at man tænker under stangen, i stedet for at det hele foregår opad. Så hvis man har en tendens til at give for meget power, så får man en rigtig dårlig timing i oppestødet. Så man skal hele tiden prøve at tage et roligt afsæt, roligt, og så komme under den i stedet for. Så får man det meget bedre op at stå. Så her er fokus på, at man bliver på foden så vidt muligt. Det Mikkel vil vise os nu, det er kickstød. Det der med kickstød, det er en rigtig god hjælpeøvelse til op at stå, fordi man lærer at bevæge sig, man lærer at sende den afsted, og man lærer at komme under den. Men det der også er godt, det er, at det er et alternativ til op at stå. Så hvis der er, man har problemer med at lave et op at stå, er det lovligt at lave et kickstød til et stævne. Så derfor er den faktisk meget god. Men nu vil jeg Mikkel vise, hvordan et kickstød skal udføres. Og ligesom med puspresset, så er det fuldstændig samme start som et oppestød. Luft, slap af i armene. Sådan der. Først gør benet arbejdet, og så bruger armene til at trykke sig under stangen. Ligesom et oppestød. Rolig nedgang. Og så hop afsted og under og spænd op. Perfekt. Nu, det der er rigtig godt ved, ved kickstødet, det er, at man lærer at gå op og låse sine arme. Det er en rigtig god øvelse, fordi det der med, at man lige laver det der efterstemte, det må man ikke i vægtløftning. Hvis man laver det, så er det underkendt. Og derfor er den her øvelse rigtig god. Og nu vil Mikkel vise, hvad det er, at man kan, eller hvad det er, der kan gå galt, når det er, at man ikke kan få låst armene ordentligt. Og derfor skal man lære, det er derfor, at kickstød er super godt, men man sender den afsted og kommer under den. Det er sådan en kombination. Først så sender man den afsted, og så trykker man med armene hurtigt ud i låsen. Sådan der. Men det, der er vigtigt, det er, hvis man står og spænder med armene nu, så kan du ikke gå op og låse den. Så derfor er det vigtigt, at man slapper af nu med armene, og venter med at bruge armene, til man går op og trykker låsen igennem. Så der er der roligt med armene. Roligt med armene. Roligt. Og bum! Så bruger man armene. Hvis man står og spænder først, så kan man ikke bruge armene efterfølgende. Det er meget vigtigt. Det bedste sted, man kan træne op og stå, det er op og stå for blokke her. Så er man fri for hele tiden at skal bære den ned, så smider man den hver gang. Og det kan jeg Mette lige vise her. Og det er vigtigt, at man laver en forspænding. Luft det, og spænder dig. Rolig. Samle. Og ned. Op og stå standard.